Classroom Lab. Jeg hedder Karin, og jeg vil i dag gerne fortælle om Future Classroom Labs største maskine, nemlig lasercutteren. En lasercutter er en maskine, der ved hjælp af laser skærer og graverer i materialer som pap og akryl og træ, og det vil sige, at man med en lasercutter kan lave sine egne designs og derefter skære dem ud. Det største arbejde ligger i at designe sin skabelon. Det kræver lidt færdigheder i et tegneprogram af en art, alt efter hvad det er, der skal designes. Mulighederne for at designe et produkt er mange med en lasercutter. Det er næsten kun fantasien, der sætter grænser. Det er nok det værktøj i Future Classroom Lab, der kommer tættest på at kunne lave professionelle produkter og ikke bare en prototype. Når vi kigger ind i fagene, så kan lasercutteren selvfølgelig i høj grad komme i spil i håndværk og design, men der ligger også en masse matematik gemt i de processer, man skal igennem for at nå til et produkt. Det kunne blandt andet være at designe logoer, eller når man arbejder med målestoksforhold og lignende. En lasercutter er en større investering, men den kan alligevel noget særligt. Og den skal ses som en af de nyeste maskiner i håndværk- og designlokalet. Den er hurtig, den er præcis, og den laver super lækre produkter, og vi er vilde med det.